Hej, Annette Ede, klaverant medie og healer her. Og hvis du tænker, at du kunne godt tænke dig den gratis sitting, som jeg sidder og udlodder nu, så skal du like og dele det her opslag. Du skal like min side også, Annette Ede, klaverant medie og healer siden her på Facebook. Og det er også her, jeg trækker vinderen og offentliggør vinderen 15. juni. Og du kan ikke give den til andre. Den, der vinder sitting, kommer selv til sin sitting. Og nej, man kan ikke tage familien med. Det er 1 til 1. Det foregår ved fysisk fremmøde i Frederiksværk, eller du kan vælge at få den på FaceTime eller Messenger video. Og en sitting hos mig, det er cirka 45 minutter. Og det er fortid, nutid, fremtid og afdøde kontakt. Så ellers så vil jeg bare ønske dig en dejlig aften. Jeg synes lige, at du skal have lov til at se det her, hvor mine solceller er ved at tændes overalt. Jeg sidder her dejlig i varmen, og min ordensmagt ligger der. Ha' det godt.